Dual Sport Plus 2. Hvis du vil have en elcykel, det skal være let, vi snakker under 18 kilo, en der skal være nem lige at snuppe med op i lejligheden, eller en der skal være nem at cykle på, selvom motoren ikke er slået til, så er det nok sådan noget her, du skal gå efter. Den her den er med baghjulstrukken motor, og så er den udstyret med en garnityr fra Shimano, og det er Altus. Der er også hydrauliske bremser på, og så kan man se, at det er rimelig stor ballondæk. Den her cykel, den er både til at køre asfalt, man kan også godt køre offroad med den her, så kan man bare justere sit dæktryk på den. Batteriet det er integreret i skrårøret her, og det er ikke noget, man lige sådan tager med ud. Det er derfor cyklen er så let. Man tager bare cyklen med ind, hvis man vil have den i varmen, inden man sætter opladeren til. Det er jo muligt at sætte et ekstra batteri på, men det batteri, det er på her, det er 250 watt-timer. Vi snakker cirka 40 km et par timers kørsel. Men hvis man har et ekstra batteri på, det er ligesom sådan en flaskeholder, man sætter på her, det er ikke ret stort, lille ledning til her, så kan man fordoble sin rækkevidde. Det er jo med stacker, altså det er ikke her eller der med det her, det er unisex. Den er nemlig at komme over, hvis man vil have ekstra udstyr, bagageplads, sådan noget til at koge, sådan noget man kan bruge som hverdagscykel, så er det jo rart, at det ikke har overrør. Men de findes nu også med overrør. Der er som sagt hydrauliske bremser både for og bag, og så er det lys, og det er lys både for, og det er lys bagved. Ved cockpit her, man kan også se økonomiske håndtag, det er taget højde for det hele. Man styrer sin computer her, det er faktisk meget enkelt, det er bare 3 level her, og den grønne, den viser hvor meget strøm der er på. Det bliver ikke lettere. Vi har mulighed for at skifte frempinden, den kan blive længere, den kan blive kortere, vi kan græde den, og sadlen kan ligesom komme op og ned. Nu det her det er en størrelse large, jeg er 1,78 meter, den passer mig fint. Det kan blive din den her. Så vil jeg gerne sende den helt komplet samlet, pakket forsvarligt hen, så sender vi den direkte til din dør, til din adresse. Og ellers så lægger vi jo Rødekro, det er Dannebæk, du er meget velkommen.